Skal man kalde den her serie for den glemte serie, eller skal vi kalde det for comebacket i stedet for? Jeg prioriterer det sidste i hvert fald. Velkommen til alle sammen til endnu en episode af Draft to Glory, som ikke har været ude i 3 uger. Jeg tror, det er den simple grund af, at jeg har skulle starte terningens vej. Og ja, det har bare gjort, at jeg ikke lige er kommet frem til at skulle lave en draft på et eller andet tidspunkt. Jeg har generelt ikke spillet draft. Jeg vil egentlig ikke sige, at det er ikke fordi, jeg ikke har haft lyst eller noget. Jeg har virkelig bare ikke tænkt over draft som sådan. Og vi får en barbe. Jeg har brug for at prøve en barbe, fordi jeg har mig ikke prøvet endnu, tror jeg, draft i nogle af de her draft-episoder. Sammen skal vi selvfølgelig prøve. Og vi prøver også en 3-mandsformation for at prøve noget lidt anderledes. Men jeg vil egentlig bare sige kort og kontant. Velkommen tilbage til Draft to Glory. Serien, hvor vi egentlig bare sidder og chiller med draft. Vi får slappet af. Der er kommet en masse Champions League kort, som I kan se. Og så skal vi selvfølgelig gå efter at vinde draften, så der, vi kan få nogle fede rewards derude. Men ellers så bare nyde os med gameplay. Det er lidt chill video, jeg kan godt lide at lave dem. Og hvis I gerne vil se mere af det, jeg vil jo egentlig gerne have det ud ugenligt. Ikke sådan noget med hver tredje uge eller sådan noget. Så det har ikke været meningen, at det skulle være sådan. Men det blev det jo så. Og jeg håber i fremtiden, at det bliver være altså bare minimum en gang om ugen. Det er sådan det, jeg sigter efter. Og jeg ved heller ikke, hvad vi sigter efter med det her draft her, fordi det er ikke, fordi vi linker særlig meget lige nu. Men vi prøver vores bedste. Så ja, hvis I gerne vil se mere draft, og hvis I vil se ugen i draft, så smid et like på den her video. Det vil være så kæmpe pris på. Samtidig med det, så går vi altså lige nu efter at ramme 30.000 subscribers inden 2020 er omme. Og I går amok lige nu med at subscribe. Og til jer, der kan subscribe endnu, I skal være så velkommen til at gøre det. Jeg vil sætte så meget pris på det. Vi er 800 subs, sådan lidt 900 subs væk fra 30.000, og jeg vil sætte så meget pris på, hvis I gad at subscribe, hvis I allerede har gjort det. Det vil være en kæmpe hjælp, og det vil bare slutte et 2020 af, som måske har været lidt modgang for, ja, eller har været modgang for hele verden, at jeg kunne slutte af med sådan bare en lille trøsterpræmie, kan man sige, og også en rigtig fed milestone. Så det kunne være super fedt, hvis I gad at hjælpe med det, hvis I nyder content, selvfølgelig. Samtidig med det, så er vi altså lige for at bruge det Draft to Glory, fordi jeg synes egentlig, det er en video, hvor jeg sådan kan snakke lidt om tingene med jer og så videre. Jeg har fået en generelt mega mega god sådan content-mæssig start på FIFA 21. Jeg synes, jeg har givet en support, sådan en rigtig rigtig god support på alle videoer, jeg nærmest laver, om det er squad-billeder, om det er terningsvej, om det er draft, om det er rewards, om det er recap videoer. Altså, I har bare været maskiner derude. Det skal I altså have, så tusind tak for det. Det er super super værdsat. Nu skal jeg selvfølgelig leve op til det, fordi det, der er gået 3 uger, og på 3 uger, der burde jeg have blevet en bedre FIFA-spiller. Samtidig med det, så vil jeg forvente, at vi skal vinde i dag. Vi har faktisk fået en god draft indtil videre, sådan en rigtig god draft, så det vil være super ærgerligt, hvis vi gik hen ikke at vinde den. Jeg tror, det vi mangler lige nu, det er selvfølgelig et link i højre side, fordi vi har 2, der får røde links derude. Og så bare få det til at linke mere op deroppe. Måske få et strong link til en Mbappe, kunne være spændende. En Messi er også meget spændende. Det er en Rashford også, det er en Mané også. Jeg tror, vi tager Messi. Messi og Mbappe på samme hold. Det vil jeg ikke klage over overhovedet faktisk, så ham tager vi selvfølgelig en Rashford, får vi her i anden omgang, Dortmund Champions League kort i stedet for Inform. Det er egentlig fint nok, det er stadig rigtig fint kort at have, trods alt. Di Maria, der får vi Strongling, og det er en af de nye kort jo, så det er faktisk meget relevant i forhold til draften her, at vi får nogle af de nye kort med, som er det her Rule Breaker. Det vil sige, at Mbappe og Di Maria begge to får fuld kemi nu, så det er jo fantastisk. Det vil sige, at vi faktisk mangler kun en højre kant spiller, og jeg stod lige her og spottede en Pjanic her. Han vil dog få rødt links til alle, men det kunne være spændende nok at putte ham ind og så putte Messi ud på højre side, men det tror jeg ikke kommer til at kunne lade sig gøre. Vi kan jo putte en, vi kan putte en Maximin derover lige for nu, bare så han får lidt flere links selvfølgelig. Det er ikke sådan vanvittigt meget kemi, jeg får derovre, men han får trods alt lidt, og det er det, vi har brug for lige nu. Hvad kan vi ellers få? Vi får faktisk Hakimi fra Serie A, linker ikke op med nogen, men vi tager med alligevel, tænker jeg. Faktisk super fedt draft, vi har fået. So far, so good. Så ja, og jeg ved godt, nogle af jer vil måske være uenige til tider i hvilket draftvalg jeg vælger at tage, og jeg håber selvfølgelig, at jeg kan tage de rigtige picks, som vil gøre jer tilfredse, men til tider, så kan jeg jo miste, så i sidste ende, hvis jeg vinder draften, så har jeg jo gjort et eller andet rigtigt, håber jeg, men det er jo ikke altid, vi gør det. Det har vi i hvert fald ikke gjort indtil videre, sagde mig den her Draft to Glory. Jeg mener, i sidste episode var første gang, vi vandt i Draft to Glory, jeg er ikke helt sikker. Vi får en højt rate her, så lad os se, hvad det bliver. Det bliver en Icon, vi får Zanetti, det passer faktisk meget fint herude. Det vil jeg ikke klage over at have ham, så får vi også fuld kemi derover. Og den sidste mand, inden vi springer ind til kampene, det bliver Dama Traoré, der skal bruges som en god supersop. Selvom vi faktisk, altså vi har Messi, vi har Salah, vi har Rashford, vi har Maximin. Vi har rigtig, rigtig mange gode supersops generelt. Jeg tror faktisk lige, vi vælger at lave en lille switch, eller hvad, vil det give mening? Det vil det nok ikke. Nej, så får han også rødt link ud til Lemar. Jeg tror lige, jeg kunne få alle til at få fuld kemi. Men sådan altså, holdet ud fra starten. Jeg tænker, når vi kommer ind game, så skifter vi en Rashford ind i stedet for en Lemar, og så rykker vi Dembélé ned på venstre kanten, og så kører vi Rashford på venstre wing.
Så ser vi lige, hvordan Di Maria gør det. Ellers så får vi en Messi ind, tænker jeg. Kunne også være meget spændende for ham ind. Men holdet ser fedt ud. Jeg forventer, vi vinder. Selvom det er tremandsformationer. Jeg har ikke prøvet det i år. Så lad os gå ind med en forventning om, at vi går hele vejen nu. Første kamp i den her episode. Lad os se, hvem vi kommer op imod. Vi skal videre på første runde. Der kan ikke være så meget sneak der. Han har et meget dårligt hold end os. Det vil jeg sige. Han har et godt forsvar. Men overallmæssigt, altså, vi skal slå det her. Uha, Pogba, og så står der altså 1-0 efter 20 minutter. Nemt mål, come on. Bobs, lad os se, hvem Bobs han vil her. Bobs, han finesser 2-0, 27 minutter. Jeg gad så godt at have en Mbappe på mit hold, er du sindssyg. Prøv at se, hvor offensiv formation ser ud herinde i game. Det ser vildt ud, men 2-0, come on. Vi ser i hvert fald en Bobs derinde. Laver en roulette, vi holder stadig i bolden. Finesser den, det tager på 3-0. Uha, Mbappe, finesser den, han rykker keeperen, kan vi vinde hostestunden? Det kan vi! 3-0, ikke det kønneste mål, men vi tager det. Ellers godt rykket af ham, han gør faktisk det rigtigt. Jeg tror, når chipen, det gør han også. Kasper Schmeichel er ikke verdens højeste keeper, det koster os der. Er stød, Mbappe. Er stød, nej. Og dragback, og near post, 4-1. Okay, jeg tror, jeg er rimelig comfortable på, at vi har vundet over ham. Det burde vi i hvert fald nu. Kan få noget bagerst, det tror jeg. Vi får den faktisk lidt heldig her. Og Di Maria, han gør det altså 5-1. Så kan han også lige bruges til formdelen og sådan nu, når han trods alt er et rulebreaker-kort. Det er faktisk et meget godt kort. Han har faktisk gjort det okay. Han har selvfølgelig lige det der med hans weak foot, men ellers så er det faktisk meget decent. Rashford, kan vi se ham derinde? Vi ser i hvert fald en Babs. Jeg havde tænkt mig at pege på Di Maria, men 6-1. Meget god start på den her episode, trods alt. Det skal også være en banger episode nu, når vi trods alt har taget 3 uger om at uploade en ny. Nå. Der bliver fløjt af, og vi vinder 6-1 i første runde. Så det har været super sikkert indtil videre. Lad os se, hvad en runde det kan bringe. Og næste runde, lad os se, hvad det kan bringe. Nu havde vi en rimelig nem første runde. Det var meget lækkert. Nu måder vi altså en har et lidt bedre hold. Dog en masse rødling, sidst der er en Sterling, der nok ikke er på nøjeste kmi, det samme med Dumfries derude. Jeg vil igen sige, vi har faktisk ramt et godt draft, det må jeg godt nok indrømme. Lægger videre, Ox, Mbaps, han plukker den op i hjørnet, 4 minutter skal du gå, let's go. Mbappe. Mbappe, han gør... Ej, hvor er Mbappe? Prøv at, hvis nogen af jer har råd, så gå ud og køb Mbappe. Hvis I bare kan få et decent hold rundt om, han er jo maskine i hvert fald. Og jeg har ikke prøvet ham virkelig meget i år, så det er ikke mange drafts, jeg har haft held med at få ham. Men han er... han er god. Han er rigtig, rigtig god. Di Maria ligger lige til Mbappe. Her kan få den helt derover. Det tror jeg dog ikke. Det kan han! Mbappe! Nej, det er grimt mål. det er ikke det kønneste mål, jeg har scoret overhovedet. Men vi tager det da. 3-0. Hey, det skal vi da ikke komme udenom overhovedet. Men nu ikke det der i firkant, det er OP. Nu skal vi altså også bare udnytte det, føler jeg. Altså, han har heller ikke været helt heldig, det må jeg indrømme, men altså, spiller han også bare bugge, når man vælger at lave de der form for journalægger der, så får man altså også bare lidt held med sig, især når man har en Mbappe. Der kan ikke være nogen tvivl der. Og der bliver der fløjt af, vi vinder 4-0, tror jeg faktisk, det endte med at blive en rimelig sikker sejr. Faktisk en okay modstander, så det var egentlig meget lækker. Videre til semifinalen nu, tremandsformation stadig, det fungerer. Mbappe fungerer, og Di Maria, han gør det faktisk også meget godt, så det ser godt ud indtil videre. Nå, semifinalen, jeg vil faktisk ikke sige, at vi har mødt nogen bedre hold end vores indtil videre, så lad os se, om vi kommer op imod det her. Hachi, Thomas Partey, shout out, my man Partey, selvfølgelig. Kane og Werner i angreb, det er faktisk et godt hold der. Det er en god draft der, i forhold til de andre, der har været sådan lidt mad. Men det her, det ser meget godt ud. Jimenez, shout out til ham for at tage den svej, selvfølgelig. Dog i rulebreaker, så han har sikkert et vanvittigt kort. Ja, så står der 1-0. Det er faktisk godt lavet. Han er faktisk en god spiller, man. Det er noget lort. Ej, her. Kom, Mbaps. Ja tak, Mbappe. Det er super, super godt lavet. Come on. Nu glider han også bare rundt. Mbappe! 2-1. Vi laver lige en La Croquette, som vi annullerer, og så laver vi finesse bagefter. Det er små detaljer, der gør forskellen. Di Maria. Lad os se, hvad han kan. Prøv at lægge den tilbage. Der kommer Pogba, hvor det godt lavet. 3-1. 48 minutter. Ja, okay, jeg havde ikke lige regnet med, at det ville blive til bord, men det blev det, så akavet stillhed, det kan vi lige.
den timer jeg bare perfekt for sit livet faktisk. Og vi gør bare sådan her, og så er der lukket og slukket. 84 minutter, der gør vi det 4-2, og vi er i finalen. Let's go. Og 5-2, simpelthen på hjørnespark, 91 styrt. Igen, det må jeg ikke lide at regne med at gå ind, men altså, vi gjorde det. Så finaletid, let's go. Come on boys, det er finaletid, så lad os springe ud i det og se, hvem vi kommer til at møde. Vi møder 4-1-2-1-2 igen. Fint hold, 100 kemi, trods alt. Tillis, jeg ved ikke, om man skifter dem ud, men ja, fint udfordrer. Og fandt dig ikke ned forsvar, skal nok blive et problem. Men ellers, igen, jeg føler faktisk, vi har haft det bedste hold af alle sådan hele vejen igennem. Der er forhåbentlig frispark screening, det må man vel ikke i det her spil. Nej, det er fint, det er fint. 1-0, ja, yeah. Altså jeg bliver fucket op på et angreb på grund af noget screening noget, eller altså det må man jo gerne i det her spil, bare det ikke i fodboldsfag, men det her spil, det må man gerne. Prøv igen på et hjørnespark, og den ligger igen godt, ja, nu kan du gøre noget. Super, han er vild på hjørnespark, og det er han faktisk også i virkeligheden. Han scorede i weekenden, tror jeg faktisk, så lige skud til alle Chelsea-fans selvfølgelig, det skal vi da også have med. Mbappé. Mbappé 2-1 efter 20 minutter. Sådan vinder man på det på 2 sekunder, trods alt. Det er så nemt at vinde på mig. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kan være så dårlig defensiv. Og Mbappé. Jamen altså, når man kommer derind, så er Mbappé, han er... Det er GG, det er over. Men altså, 3-2 efter 39 minutter, det er mange mål, vi får her i finalen. Nå. Jeg siger jo, at jeg har været god hele dagen på hjørnespark, og det er vi altså også igen. Kurtzuma, min dag var 4-2 lige inden pausen. Jeg ved ikke, har jeg scoret på 3 hjørnespark den her episode, eller 4? Jeg er faktisk lidt usikker, men anyways, Kurtzuma maskine for endnu en gang, og nu skal han også lige være maskine i forsvaret. Tak for det, og vi går til pause 4-2. Ah, 4-3, det var dumt mig. Jeg skal bare lade mig gå ud med keeperen, da jeg blev bare lidt utålmodig, og så troede jeg, at kampen var afgjort, men det er den jo slet ikke. Så der skal straffes, for at sige det mildt. Der skal straffes. Messi kommer derude med skudfinden, og der bliver AI blokket, men det er lige meget. Oxlade-Chamberlain, god gammel Arsenal-spiller, gør det til 5-3. Kom, Saxe, eller et eller andet. Nej, men det er fint, vi kan også bare sparke ned Rashford 6-3. Nej. Ikke igen. 6-4. Fed finale. Og der bliver det flot af. Vi vinder 6-4, hvilket vil sige, at vi vinder draften i vores comeback på den her Draft to Glory-serie. Det er da meget lækkert lige at komme tilbage med en draft-sejr. Det tænker jeg, at de fleste af jer, I forventer selvfølgelig, og det kan jeg skal man også godt forstå. Meget sikker sådan generelt draft, vi fik lavet her. Sådan, jeg tror, vi vandt alle kamp rimelig stort, udover den her selvfølgelig. Det var også bare mere sådan en kamp, hvor jeg måske også fuckede lidt for meget selv rundt, skal jeg være ærlig at sige, men ellers så vandt vi 4-0, 5-2, nej 6-1, 4-0, 5-2 og 6-4, så det er jo decent nok. Lad os se, hvad vi får i rewards. Vi får en pakke med sjældenspillere og en guld pakke, så det er en kort pakkeåbning, vi får her til sidst, hvor I faktisk bare får den her 50 pakke, og så kan vi også lige tage de her to med nu, når vi er i gang, hvis der skulle komme noget godt. Så lad os lige starte ud med dem, se om der gemmer sig et eller andet. Første pakke, der gemmer sig faktisk en walkout i mandagspakke. Jeg tror, det er mandagspakke der, jeg er faktisk ikke sikker. Spanien, lad os se, CDM, Busquets, er okay, men hey, vi fik en walkout, vi fik en walkout i mandagspakke, det kan vi ikke klare overhovedet. Superfist rated, det tager vi det gerne. Gemmer lige klubben, gemmer selvfølgelig 3000 gør. Okay, jamen det var en rimelig god mandagspakke, vi startede i hvert fald. Ud med, lad os se hvad der ellers kan ligge. Kan der ligge en til? Det kan der ikke. Ikke nogen walkout her i hvert fald. Men hvad ligger der? Ligger der noget godt? Nej, det gør der ikke. Okay, så det var måske bare lige heldig første gang. Men vi tager det da gerne. Vi tager det gerne en walkout. Lad os se hvad vi kan få i 50-pakken. Den er jeg spændt på dog, fordi det er en rimelig stor pakke trods alt. Hvis vi kunne få sådan en rule breaker, så ville det være sindssygt, hvis de stadig er i pakker. Det er jeg ikke sikker på. Men som det sidste i den her video, skal vi ind og åbne den trods alt. Og vi får en walkout. Vi får simpelthen en walkout igen. Og lad os se, er det godt flag Tyskland, centerback, det er Hummels. Så to walkouts, men to dårlige walkouts, kan vi vist godt confirm. Det var ikke det bedste. Hvorfor kan vi bare få sådan en Frankrig angreb og Mbappé, sådan et eller andet der. Men vi får Hummels, Tadic, gemmer resten i klubben her, og det her, det kan så bare kvissættes. Men ja, prøv at to walkouts, det tager vi det gerne ud af de der tre pakker. Den der behøver vi ikke at bruge så meget tid på. Det tænker jeg ikke, jeg vil spille jeres tid på. Så tak fordi I gør så med, selvfølgelig. Kæmpe fornøjelse at få lavet drafts igen, og så faktisk gå hen og vinde den. Det var super, super lækkert. Husk selvfølgelig smid et like, hvis der ikke kan være se mere Draft to Glory. Subscribe, hvis I er nye. Og ellers så meget at sige, vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.